avanceret fotostory, omkring billedernes bevægelser, omkring transitions, altså overgange imellem de forskellige billeder, samt varighed på de enkelte billeder. Når man skal lave avanceret redigering på billedernes længder og overgange og bevægelser, så skal man være inde på den her menu, hvor det er, man også kan indtale. Vi går ind på tilpas bevægelse og ser for oven, vi har mulighed for at sige omkring et valg vedrørende bevægelse af varighed omkring overgang. Hvis vi først tager overgang, så er det altså overgangen imellem de to slides, der ligger lige ved siden af der, hvor man var. Og vi kigger lige tilbage. Vi var altså her med billedet med de to børn ved rabarberne. Og når vi siger tilpas bevægelse og overgang, så ser vi altså, hvad sker der i det forrige billede, hvordan ser overgangen ud, og hvordan ser det aktuelle billede ud. Der er forskellige former for overgange. Vi kan for eksempel bare vælge den her. Det er sådan en stjerne indad. Og så har man en stjerne udad. Ja, man har faktisk rigtig mange muligheder. Overgangen vil oftest have en varighed, der er tilpasset automatisk, men man kan også vælge i særlige tilfælde, at overgangen skal vare et bestemt antal sekunder. Og nu kan det for eksempel være, at vi vil gerne have, at lige præcis vores rektangel indad her skal vare 1,4 sekund. Jeg gemmer det, og dermed, når jeg har lukket her, så vil man kunne se et lille ikon hernede, der fortæller, at der er en overgang mellem de to billeder. Man kan også tilpasse den måde, hvorpå at billederne bevæger sig. Vi kan for eksempel tage det her billede, hvor børnene sidder og spiller. Jeg går ind igen og laver en tilpasning af bevægelsen. Denne gang er det ikke en overgang imellem billederne, men i stedet for en bevægelse inde i selve billedet. Lad os for eksempel sige, at jeg trykker på Angiv bevægelse af startposition, og læg mærke til, at der kommer nu nogle små anker her rundt i billedet. Jeg zoomer ind på startpositionen, og jeg vil gerne have, at den starter med pædagogen, som er herovre i hjørnet. Og jeg kan godt zoome endnu mere ind og placere det. Det der så vil ske, det er, at billedet det vil zoome ind fra den startposition, der er til venstre, og til den slutposition, der er til højre. Men her vil jeg egentlig gerne have, at slutpositionen skulle være lidt større, så nu trækker jeg lige lidt mere ud i det. Sådan her. Igen kan man bestemme, om varigheden skal være automatisk, men jeg kunne også godt tænke mig, at lige netop den her varighed, den skulle for eksempel vare 6 sekunder. Og jeg kan også få en demonstration af, hvordan det ser ud ved at trykke på vis. Og det var jeg vældig tilfreds med, så jeg trykker på gem. Og når jeg har trykket på luk, så vil jeg igen kunne se hernede det lille tegn, der betyder, at der er en bevægelse i billedet. Samtidig kan jeg også se, at der står 006 her. Og det betyder, at billedet, som normalt varer 5 sekunder, nu har blevet forlænget til at vare 6 sekunder.